Goddag Henning. Nu skal du forestille dig, at der er et go-kart spændt fast på feltet der, og der sidder en mand i, og vi er klar til at skulle lave en momenttest. Når jeg trykker på start lige om lidt, så begynder den grønne at blinke. Den blinker 4 gange, og så går den røde lampe ud, og den bliver ved med at lyse grøn. Og det betyder, når han står over på den der, at når den røde forsvinder, og den bliver ved med at lyse grøn, så begynder rullefeltet at gå i gang med sin test. Hvis man så trykker stop herover for at stoppe test undervejs, så begynder den at lyse rød for at indikere, at nu skal du stoppe med at køre. Gå til stillestand. Og det tror jeg bare lige, vi viser i første omgang. Der skulle også være en bosser på, men den må du lige tænke dig til i forvejen. Når den grønne den så lyser og blinker dyt, så skal den sige dyt, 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 og så må han køre for at sende kæmpe. Men vi prøver. Så vi trykker start test, og du må gerne filme herover, fordi det er det her, der er interessant. Den her. Så den begynder nu. Dyt, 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 dyt. Og den begynder at rotere. Stille og roligt op i fart. Og den her, den bliver ved med at være grøn. Jeg trykker på stop herover. Film lampen. Den bliver rød. Så man siger, nu skal du stoppe. Og rullefeltet bliver lige stille. Når den så står helt stille, så prøver vi lige igen. Så prøver vi lige at fuldføre testen. Den kører op til en eller anden makshastighed, og så bliver den her automatisk rød igen. Så vi trykker start igen, og den laver samme som før. Dyt, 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 dyt. Og rullefeltet kører lige så stille. Og når den så når sin makshastighed, så skifter den her til rød, som så indikerer, at nu skal du stoppe. Her har vi så også servomotoren, der stille og roligt viser, at du når op til, hvor tæt du er på din sluthastighed. Det kan du se på prototypen. Og rullefeltet